Okay, så nu er vi kommet frem til den fremtidige økonomi, og vi regnede sidst ud, hvor meget det kommer til at koste os i faste udgifter at bo i den her bolig her, men det vil kun være afhængig af, vi ved allerede nu, hvad vores faste udgifter er til til ejendommen, men vi ved ikke, hvad de faste udgifter er til lånet. Og det er sådan set det, vi skal regne ud med den fremtidige økonomi. Det er at finde ud af, hvor meget ud over vores 14.000 kroner i lån, vil det koste os at sidde i den her bolig. Og vi tager et 30-årigt lån. Men 30-årigt lån, man kan godt betale en bolig af på 5 år, men så bliver det eddermame med nogle høje udgifter, man skal betale. Det er meget fedt at få betalt sine ting af. Lad os sige, at lånet det er relativt lavt, og man har okay løn. Jamen, så kan det godt være, at man vælger at sige, at jeg vil gerne bare have betalt det hurtigst muligt. Og så lever man lidt mere på en sten, og det kan være godt for mange at leve på den måde, så man lærer at være påpasselig med sin økonomi. Der er noget godt i at være beskeden i økonomien. Specielt også, når man beder om penge i en bank, at de kan se, at man er god til at spare op osv. Når man så låner penge, så får man det på en rente. Lige nu der hedder den 5-årige rente. Og når jeg siger 5-årig rente, så er det ikke fordi, jeg siger, at man betaler af på 5 år. Det vil sige, at renten den ændrer sig hver 5. år, men lånet er stadigvæk 30 år. Gentager lige. Man kan tage det, man kalder for et F5-lån. Det hedder fleksibel 5-årig lån. Men det betyder ikke, at lånet det er betalt af om 5 år. Det betyder, at renten den er fleksibel, og at den ændrer sig om 5 år. Men lånet skal stadig betales af på 30 år. Så man har altså 30 år. Renten ændrer sig bare. Man kan også vælge at få det, man kalder for et fastforrentet lån. Og det vil sige, at i alle 30 år vil renten være den samme. Men det koster noget, fordi det er en risiko, det er noget, som banken ser som en risiko. Hvis pengene lige pludselig bliver dyre for banken at låne, de låner jo også deres penge et andet sted. De låner der en rigmand et eller andet sted i Kina eller Japan eller et eller andet sted. Det er sådan, det foregår, så låner banken så pengene videre. Det er den virkelig, virkelig grove, korte version. Og de skal jo så, for de tjener nogle penge, hvis de siger, jamen ved du hvad, den her mand her i Japan, han vil gerne låne os pengene for 3%, så vi låner dem til dig for 4%, og derimellem tjener banken penge. Nu det er virkelig groft forenklet, men det er sådan, det foregår. Når man har de her 30-årige lån, så kan man sige, jamen hvis jeg tager en fleksibel rente, så kan banken sige, jamen om 5 år, så satser vi sådan set på, at renten den vil, lad os sige, den vil stige, så derfor skal vi have nogle flere penge for at låne dig det her. Eller hvis du for eksempel siger, jamen jeg tager et fastforrentet lån i 30 år på 2%, så siger banken, der er rimelig stor chance for, at vores udgifter til at låne pengene af den her rigmand i Kina, de bliver højere hen over de 30 år, så vi vil gerne have en høj rente, hvis du skal have den sikkerhed, at du har den samme hele vejen igennem. Så derfor siger vi, at vores rente på 30 år skal være 4%. Og så har vi noget, der hedder en bidragssats, så det er man kan kort sagt sige, det er bankens pris for at behandle dit lån. Det er fordi realkreditlånet også er reguleret af Nationalbanken, og derfor tager banken en pris for at behandle det lån. Hvorimod hvis du tager banklånet, jamen så har de bare en fast rente, fordi det er deres egen penge. Lad være med at tænke så meget over det. Der er realkreditlån og banklån, og det skal vi have styr på. Som sagt, så er banklånet altid en lille smule mindre, fordi at realkreditlånet udgør 80% af lånet, og banklånet udgør 15% af lånet, og du har selv din egen finansiering på 5%. Nu går vi ind her og siger, at vi tager et lån, og vi har sørget for, at vores ydelse, eller vores gældsfaktor, er under 4. Når den er det, jamen så kan vi tage et lån, der hedder et 5-årigt lån, og man kan egentlig bare søge online og sige, hvad hedder et F5-lån? Hvor meget er renten på det? Lige nu ligger omkring 2,25, og typiske banker, de er meget forskellige, kan have en bidragssats på omkring 0,5 til cirka 1,1. Og de to skal man sådan set bare lægge sammen, og så ved man sådan set godt, hvad det er den egentlige rente den er. Men det var fordi, at da renten den i sin tid lå på 0, hvor det var så billigt at låne penge, der sagde bankerne, at det tjener vi ikke nogen penge på. Hvis vi skal stå og lave alle de her behandlinger, og det er egentlig Nationalbanken, der dikterer, hvordan vi skal sætte renten på realkreditlånene, jamen så skal vi have nogle penge for det. De glemte så bare lige at fjerne bidragssatsen dengang renten så røg noget højere op, hvor den i dag jo ligger på 4-5%, hvis man tager et fastforrentet lån i 30 år. Det var lidt en ups for banken af, men de er jo heldige, for de tjener jo stadig godt og vel 1% på dit lån hvert år. Eller i hvert fald hver kvartal. Ikke? Så lad os sige her, og terminerne, jeg vil altid sige, det sætter vi til 4. Man betaler typisk et banklån i kvartalet, og nogen har dem også per måned. Og det vil sige, det er de gange om året, jeg modtager en regning fra banken. Godt. Afdragsfrihed, det behøver vi lige at snakke om lige nu, det er måske lidt anden ting, men i princippet så betyder det sådan set, at man ikke betaler af på sit lån de første 10 år af lånet. Det vil jeg ikke anbefale, at man gør på sit første boligkøb. Jeg synes, man skal overveje at betale af på sit lån i starten. For det første for ligesom at vende sig til økonomien, men man kan godt sige for eksempel i
byer som København for eksempel, kan det godt være fordelagtigt at sige afdragsfrihed, og det vil sige, at man ikke betaler noget af på lånet, men så til gengæld så vil bidragssatsen blive noget højere. Men lad os prøve at regne ud, hvad der sker her. Det her det er det samme, det er bare banklånet, så det vil sige, det er de der 420.000 kroner, og realkreditlånet det er de der 3,3 millioner, som vi regner med her. Nu siger jeg beregn. Rentebetalinger. Jeg kommer til at betale 9.961 kroner om måneden for at have de her 2 lån, og for at låne de her 3,7 millioner sammenlagt. Udover det, så afdrager jeg nogle penge. Der afdrager jeg 6.000 kroner på lånet. Det vil sige, at mit lån det bliver 6.200 kroner, 6.100 kroner mindre hver måned. Og så har jeg noget rentefradrag. Det vil sige, ud af de renter, jeg betaler, må jeg trække nogle penge fra. Og det er i det her tilfælde, har vi regnet ud, at det er cirka en tredjedel. Så det er 3.000 kroner om måneden, jeg må trække fra. Og det vil sige, at når jeg har de her renteudgifter om måneden på min regning, når jeg betaler min boligregninger, så når jeg så til gengæld betaler eller får min lønseddel, så vil du få noget, der hedder rentefradrag, og det vil så blive delt op imellem de her 2 personer, for de har jo hæftet for lånet 50-50, og det vil sige, at de kommer til at kunne få, teknisk set får de 1.600 kroner mere udbetalt hver måned på deres lønsedler til at betale det her, og det er fordi, de får lov til at betale mindre af på deres rente, på grund af rentefradraget, og den er sat til 25% her. Godt. Samlet ydelse, det vil sige, den samlede ydelse på lånet, det vil sige, det er de her rentebetalinger eller renteafdraget, det vil sige 16.000 kroner og 16.100 godt og vel. Faste udgifter, det er de penge, vi havde herude. De er på cirka 14.500 kroner, så sammenlagt vil der være udgifter mellem de 2 personer her på 30.600 kroner. Og når de ting, de er betalt, jamen, så kan de fuldstændig slappe af, så er alting som det skal være, og man har opfyldt sin krav. Og husk nu på, at vi også smed, det kan godt synes er højt, men husk nu på, at vi også smed dagligvarer ind, vi smed også telefon og internet ind. Der kommer ikke mere efter det her tal her. Og for det her par her, der vil det betyde, at de stadigvæk har 24.000 kroner efter skat. Det vil sige, at de må faktisk rigtig gerne få lov til at købe den her bolig her. Og det er jo super godt, fordi banken vil sige typisk, banken har forskellige banker, hvor Danske Bank og Djurslands Bank og sådan noget, de har alle sammen nogle tal, de kigger på og siger, hvis de her personer, de har mere, hvis de er et par, så plejer man at sige, at et par skal have 10.000 kroner efter alle deres udgifter er betalt hver måned til overraskelse udgifter. Lad os sige, en bil den bryder sammen, eller der springer et vandrør eller et eller andet, så skal man jo have nogle penge både liggende, men man skal også have en løn, der kan dække de udgifter. Derfor siger man, at et par skal have visse antal kroner. 4.000 kroner for 2 mennesker er rigeligt. Så jeg vil gætte på, at hvis de her 2 personer, de vil lave de her lån, så vil de sagtens kunne gøre det. Det var sådan set det. Så nu kan vi sådan set vores finansielle fremtid. Vi kommer til at leve for, at vi skal sørge for at lægge 30.000 kroner til side hver måned, og så vil vi sådan set kunne lægge 24.000 kroner mere til, som vi kan have det sjovt spas for at købe nogle nye møbler, tage på caféture og alt det andet, som man jo også gerne vil, når man er par, eller når man er menneske. Og det er sådan set den fremtidige økonomi. Nu har vi alt det, så skal vi så finde ud af, hvordan vi får overført det til banken.